Nej. Er det ellers andre, der har noget på programmet? Morgen. Ja. Jeg har faktisk også noget her til klassens time. Ja. Nu ved jeg ikke, fordi det handler om Mike, og nu er hun her ikke, men jeg ved ikke, jeg synes alligevel, vi skal tage den, fordi det er jo klassens time nu her. Og det, jeg har Ole, det er, at jeg synes faktisk, at Mike, hun ødelægger stemningen på skolen. Nå. Hun skaber så dårlig stemning og splid. Hvordan det? Jamen, for det første er hun aldrig med til noget, når vi skal lave noget socialt sammen. Og det er både, hvis vi skal lave lektier, altså lave noget gruppearbejde, så forsvinder hun. Og når vi skal vaske op ude i køkkenet, det gør hun hver eneste gang, vi skal vaske op, så forsvinder hun. Nå ja, det er rigtig muligt. Det der med opvask, det kan jeg også godt huske. Hun har ordentligt kækket. Hun vasker sgu da tit op. Efter festen vasker hun op. Hun har vasket op én gang. Totalt. Ja. Det er rigtig muligt at vaske op én gang. Jeg sværger, det er primadonna-agtigt. Det går ikke. Jeg tror, du så godt kunne lide hende, kanskje? Ja. Nå, hun er ulækker. Ulækker? Jamen, det er fordi, Ole, Mike, hun har ødelagt Christians følelser fuldstændig. Ja. Hun har været så tæt på at få Christian til at holde op her på skolen. Det er rigtigt, Ole. Sagde hun. Hvordan fanden det? Mamma. For det første, Mike, hun ved godt, at Christian han har en kæreste. Ja. Så begynder hun at lægge an på ham. Hun sidder dissideret og lægger an på ham og skruer ham. Hun mener ikke en skid med det. Ja, så hun ikke har noget med ham at gøre alligevel, så går hun over til IFN bagefter. Nå ja, det er rigtigt. Jamen for fanden, sådan er kvinder sgu da i den alder der.